Kanye West, han har lige startet på sin Jesus-turné, og allerede andet show er blevet aflyst. Det startede også rigtig flot i Seattle, hvor han står på et kunstigt bjerg og fyrer den helt vildt meget af. Faktisk så meget, at hans læderbukser revner, og alle får lov til at se hans boksershorts. Jeg tror ikke, det er derfor, at det næste show i turnéen er aflyst, men det er meget hemmeligt, hvorfor. Der er ikke rigtig nogen, der vil sige noget. I hvert fald så må de glade mennesker ved det næste show vente.